Hej alle sammen. Hej alle sammen. Ja, det er meget lang tid siden mig og Mathias, vi har lavet noget på Lucky Challenge, men det vil vi gøre meget her fremover. Vi har bare aldrig haft tid sådan rigtigt. Og vi skal spille med en, der hedder Tobias også i dag. Ja. Og det er ham. Eller boys. Ja, og han er også hjemme med mig lige nu. Og det er Mathias også. Ja. Men vi vil også filme noget løbehjul her en gang og sådan. Ja, måske bliver det i dag. Ja. Men vi vil i hvert fald begynde at sige meget op til Lucky Challenge igen, altså spille meget på den igen. Altså, ja. Vi har bare aldrig... Jamen, vi har allerede fundet lidt på den her server, så vi har nogle ting, og... Ja. Ja. Så vi vil egentlig bare spille noget Minecraft. Ja, og dele med jer. Ellers skal jeg sætte nogle fakta til. Er der nogen af jer, der har noget kul? Nej, så har du noget kul? Nej. Drengen, prøv lige at gå ind Eller, og walk. jo, det har jeg. Jeg har jo 21. Drengen, kan ikke gå ind og walk på serveren? Jo, lige om lidt. Jeg har lige købt noget obsidian. Ja, det er fordi, man kan gå ind på noget, der hedder Token Shop. Og så her, Mathias. Jeg kan jo lige prøve at vise det, Lasse. Så Token Shop åben. Jo. Har vi facelane på? Nej. Jeg tror ikke, det skal være mellemrum. Nå, sorry. Jeg scanner det, så vi... Altså mellem Token Shop, der skal der ikke. Token Shop, det skal der ikke, men mellem åben. Token Shop åben, ja. Ja, Så kan man så få alle de her ting. Så skal man bare have tokens deroppe. Det kan man gøre ved at gå ind og like serveren eller sådan noget. Ja. Og det kan man gøre hver dag. Ja. En gang om dagen. Yes. Og på den her server, der kan du købe rang. Jeg har rang den på en anden. Stay with me. Så jeg holdt en pause. Ja, og jeg skal lige ind og wow hurtigt. Tobias, han har fundet Lol, hvorfor har jeg... kister for helvede, Lasse. Hallo, hvorfor... Tobias? Jeg har allerede wowet, står der. Nej, men det kommer også bare ind på server. Altså, når du har gjort det, så står det, you already have wowed. Ja. Står der det? Ja. Ja, så bare vent lidt, så kommer det ind på serveren. Prøv at gå ind forbi Minecraft og tjekke. Bare tænk de ting, Okay. Der, nu er vi tilbage igen. Okay, lige invitere dem til faction, og så claim det der hen. Bare nu der til ja, er vi igen? Nå, jeg inviter dig lige til faction. Ja, vi er igen lidt. Ja, vi er tilbage igen. Okay. Invite... Så det havde vi ikke lige talt. La. Det er sådan, at vi må ikke have F3 på. Nej, det har jeg ikke. Du siger så, skal du lige have noget kul? Hvis vi finder en break, så må vi godt have det på efter vi har Jeg sender det bare lige ned i kisten. Jeg tjekker lige, hvis jeg vil det andet. Ja, du har jo med, hvad der sker. Okay, tag lige det der, Mathias. Hvis du har plads på dig. Ja, der er en kiste her. Ja, men jeg har ikke plads på. Okay. Fuck, vi skal lave nogle flere kister. Ja, så må vi reklamere for andre Ja, det må vi gøre. Okay, jeg vil gå til at se en, der hedder Zombie. Den er rigtig god. Zombie. Ja, Sonny. Yes, ham ser vi også alle sammen, tror jeg. Ja. Jeg er ikke så meget, men... Og jeg er selv en meget stor fan af ham. Jeg synes simpelthen, det er video, han lægger ud. Yes. Det er det jo. Og han laver sådan lidt af hvert. Ja. Yes. Så eller hvis der er nogen, I gerne vil have, vi skal prøve at se, så kan vi da også skrive det i description. Yes. Ja. Så vi lytter til subscribers. Ja. I forhold til nogle andre, der slet ikke svarer i kommentarer. Ja. Fuck, det er tusind. I må også godt skrive, hvis vi skal spille nogle
tekst, eller have tekst på, eller få noget pixelmon. Ja, pixelmon, whatever. Vi er åbne for alt. Ja. Ja. Og hvis der er noget, vi ikke synes, der er sjovt, så skal vi nok forklare jer, hvorfor at vi spiller det. Ja, og måske kommer Tobias med på en channel, eller ja, YouTube-kanal. Ja, det burde jeg allerede gøre. Det var ikke endnu, Tobias. Men, Hvad? Kan det godt være, at vi måske laver noget andet, altså som LOL og sådan noget? Nå, ja, selvfølgelig. Ja, LOL, ja. Nej, det gør ikke. Det gør det. Det er bare, jeg kan kun filme med diamanter. Ja. Den Tobias. Godt, Tobi. Hvor mange var der? Hvor mange er der? 8. 8. 4 armor. Vi har åbenbart lavet 3. 4 blokke eller viden. Okay, hvor er det, Tobi? Og noget lava. Jeg miner bare lidt rundt omkring. Okay. I kender mig, jeg miner til. Vi er den bedste af alle tekniske mand. Ja. Lad os huske på Kickstarter, vi får tippet ud af det, og det kan vi bruge. Ja, men jeg har lige brugt det. Og hvis I drenge, eller dem der ser den her video, ind på serveren, og måske join vores faction, så laver vi, så kan vi lave sådan en turnering, hvor man kæmper med join. Ja. Og så laver vi en battle, måske med en anden faction. Ja. Men det skal vi lige have aftalt lidt nærmere om. Ja, så fik du diamant eller obsidian. Men skriv ned i beskrivelsen om, I synes, I skal lave en kamp med vores faction og den andre. Ja, og selvfølgelig kan I også komme med. I kan komme med til fighten, I kan selv starte en faction med jeres venner, og så aftaler vi nærmere, hvor mange der vil være med. Ja. Yes. Så kan vi bygge et sted, hvor vi kan bygge en arena. Og I er velkommen til at prøve at se, om vi kan finde os og raid os. Ja. Vi er bare glade for lidt modstand. Yes. Hvad? Vi skal have en skov. Ja. Vi har fundet ud af, at gravel er rigtig meget værd på den her server. Ja. Gravel er meget værd. Eller flint. Eller det er flint. Whatever. Lad os på klik claymore, og så må så sætte efter. Jo. Jeg tager lige en skov nu til mig. Jeg laver en diaskov. Kan du ikke lave et... Og så skal jeg... Jeg er næsten i level 30, jeg mangler 3 levels. Husk det der på. Jeg kunne huske, da jeg ikke var bandet inden fra den anden af, så vi... Så minede vi gravel sammen, alle 3, i sådan en lang gang. Ja, og vi tjente rigtig mange penge. Og det var mit forslag, at vi skulle gøre det. Og jeg køber måske rang til næste gang inde på den her server. Jeg har fundet opsig. Nå, vi har ikke mere, vi kan ikke claim mere nu. Gør ligesom vi gør i kisten. F-promote. Ja, F-promote. Du kan lige skrive F-lead, eller F-leader, eller... Jo, vent lige. Sådan der, og så... Så F-leader bare. Så kan jeg kigge på det. F-promote... Jamen, det kan jo godt... Som leder kan jeg ikke kigge på det. Nej, Tobias, det sagde du lige. Jeg kan kigge på det, men jeg kan ikke sådan kigge ejeren, eller jeg kan ikke sådan egentlig kigge. Må vi lige der. Det skal være... Tobias. Er der en af jer, der kommer hen til mig med en diamant hakke? Jeg har kun en. Ja, jeg kan ikke hen til mig så. Nej, for jeg er så hurtig. Det ved jeg faktisk. Jeg har en obsidian, jeg har fundet et kæmpe sted med obsidian.
Er der ikke nogen læge? Hvor er du? Der er en tilbage. Jeg har 41 gear, så jeg har lige tænkt mig at lave 4 gear, og hvis I drenge mangler noget, så sætter jeg til. Skal vi have mange gear? Okay, jeg har lige lavet 2 gear til mig selv, så var det hjelm og produkter. Jeg har ikke selv meget gear. Nej, hjelm og par stykker. Hvor det var Lasse mangler. Lasse mangler produkter. Ja. Nej. Lige meget. Jeg mangler bare en hjelm. Nej, en gear. Er du kommet? Ja. Lasse, jeg skal lige til bæret lige Lasse. For at I kan få jeres ting. Lasse, kan du tænke dig? Jo. Så kan du få dine gearhjørn. Er det mig? Jeg har også gearhjørn. Okay, Lasse? Ja. Jeg har. Gearhjørn. Tak. Om siger så, at gearhjørn dig og bukserne selv er i skoven. Ja. Så der. Så kan du tjene lidt penge på den. Ja. Jeg skal til at gå 17 minutter, eller 17 sekunder, så jeg kan til at vælge skole. Det er derfor, jeg godt vil have ramt, så skal man ikke vende. Ja. Sådan der. Det var jeg. Lige efter det kun noget kiste, så var der ikke noget i. Der er ikke noget i. Det stedet der har det åbenbart været nogle andre på ikke så lang tid siden. Ja. Men det er lige meget. Og hvis I undrer jer over, hvordan jeg kunne lave fuld geararm og sådan noget til den, det er grund af, jeg er rigtig god til at mine, og så har jeg fundet nogle gange. Og så har jeg bare minet lidt til siden fra nogle steder af, og så har jeg fundet nogle. Så startede han med en gearblokke. Ja, så startede jeg med 3 gearblokke, og det var ikke rigtig meget. Nej, der var flere. Og nu har jeg heller ikke mere. Flere? Jeg tror da ikke. Hvad? Flere? Flere hvad? Gearblokke med 3. Nå jo, der var 4. Nej, 5. Ja, så 5 blokke. 5 gearblokke. Ja, så er det 5. Ja. Mest derfor. Ja. Det er godt nok. Jeg ved ikke, om jeg også kommer til at sige 3 i starten. Det er ikke det. Ja. Det er bare mig, der husker det. Nå, ja. Og vi kender... Nå, jeg var lige her. Nu er jeg på at kigge. Nej, det var så, jeg følte. Nej. Hvor meget obsidian har du? Yes. Ja, okay. Cool. Jeg tjekker lige efter jeg har ude. Jeg har 9. La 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 la. Lad os se, hvor mange subscribers får vi efter. Vi går efter for 25 her nu. Vi har 9. Har vi 9? Ja. Vi har aftalt hjemme. Ja, det må han sgu godt. Men bare hvis han ikke tjekker den over. Eller hvis mig og Lasse vil tit sammen, der er en video der kan jeg ikke. Men ja, YouTube, du har alt for i dag. Vi ses i næste episode af denne her server, det er Sandløs PvP. ja. Nej, .net. Ja, så ja, vi ses. Hej. Hej. Hej.